ikke, jeg har gjort det, indtil de sagde, at jeg har haft en fotovogn til at køre bagefter. Så tænker jeg, så må jeg da prøve at se, om jeg kan være lidt video, og så sige, hvis du har video og cola, så er der pizza til en hyggelig video. Det er så lige jeg knæft for og nu kommer jeg så frem til det her lille arrangement. Og hvad er det første, jeg ser? Ikke mange mennesker, og så én pizza. Så kunne jeg gerne godt tænke mig at vide, hvad det er for en af, hvor du holder sådan en lille video. Op med lappen, Martin. Så er der en pizza. Og så må jeg gerne holde lidt højere op. Altså på sovs, det ikke bliver på den her. Det er fordi, så er nok nødt til at finde ud af, hvem der er, der har bestilt den her pizza. Ja, det er når der er kamera på, så er jeg nok nødt til at... Har du gået i skole inden? Så jeg kan selv huske det, hva'? Det er fordi, men du ved godt, hvad det er herinde, eller hvad? Ja, jo. Så prøv lige at gå tilbage, så ser du får nogle af dine skolepenge retur. Fordi, hvordan har du tænkt dig, at en børnepizza, den skal slices i sådan cirka 35-40 stykker? Ej, jeg kan se, at jeg godt kan undvære her, men... En ting kan jeg fortælle. En pizza leveret fra Bælum Grill, inklusiv dig, ved transport, brændstof, 2 klip kører på det. Så bliver det lige nok til 4.000. Er du til at slå en halv af med? Når jeg sådan kigger på det, så kan det godt ordentligt betale på en anden måde. Står du godt sådan der? Det er lige noget som om, hvis det ikke er vant til at stå. Hvad laver du egentlig sådan til daglig? Så lidt som muligt, jamen så skulle du da skynde dig selv derned igen. Du kan faktisk godt gætte. Jamen så kan jeg godt forstå, at du er så tynd om det. Så har du da en stressende arbejde. Nej, stress. Hvad laver du egentlig, når du går på arbejde? Udover at blokere morgentrafikken. Det lyder godt nok som, at jeg bestemmer, hvad du får, det er altså. Så kan jeg godt se, at ham der bestemmer. Men hvordan fanden så hvad der sætter ham i gang? Nej, jeg var da ikke godt med ham, eller hvad? Nej, men jeg starter med selv, så skal jeg også være færdig. Altså hvad er det her timer, han arbejder med? Det du sætter i sving, altså det er... Han kommer aldrig på arbejde igen med alle de afslutsætter. Altså du har det hårdt, kan jeg høre. Du har det hårdt. Når du så går på arbejde, hvor lang tid du så på arbejde? Det er bare fordi, at det jeg tænker på, at du kan godt stå ude i vejsiden, eller stå og snakke med nogle af dine kollegaer. Og så når nogle af dem, der kører forbi, de kommer forbi en 3 kvarter, en time senere, så står du samme side. Er det dig, der har lagt figur til der står ude langs der? Går du meget op i fodbold? Det er bare, du spiller du selv. Det er jo ikke noget ud til. Hvordan burde så lige bo i Israel lige for tiden af fodboldbanen? Jeg har noget senere godt.
selv omkring kl. 11 om aftenen, så er der fodbold over på stadion. Nej, der er pinligt. Er du tit pinlig? Det vil sige, du snakker, som du tænker. Det er du arbejder til din far? Ja. Det er jo ikke engang helt sommer endnu. Altså, er du så begyndt at gøre dig klar til, at det bliver sommer? Går du ture eller sådan noget? En gang imellem? Du kan godt lide at gå ture. Ej, så er du ikke fedt af det, vel? Det er du ikke. Er der nogen grund til det? Det er ikke fordi, hun stopper med hver eneste, hun møder og står og snakker med dem. Nå, det er bare for at sidde derinde. Det er der, du har fri, når så forstår jeg det. Jamen, Jytte, sådan... Er det noget fritidsaktivitet? Noget, du godt sådan kan lide? Altså nu kan jeg fornemme, han går til fodbold. Er det noget, du går til? Ja, det er det da. Det kunne jeg godt tænke mig at vide, hvad det var. Ja, det er jo ikke på det. Jamen altså, hvis det er det der sumper, så... Nej, det bliver ikke mere end 1 time om ugen. Samtidig. Så tror der pokker, der er lige jordskæld nede ved ægget.